Der bliver kommunikeret frem og tilbage, og så er lågerne oppe, og starten er gået til dagens tredje løb. Sidst ud nummer 9, Miss Su, ude i banen for Mikkel Mortensen. Først ud nummer 3, Miss 20, indvendig nummer 1, Giant Fortune, så kommer fremad en godt startende 11, Dominic. Nummer 11, Dominic, skyder ned foran feltet for Carlos Lopez, der satsede fremad med Bettina Andersen, trænede Dominic. En hest, der gik vældig godt i sin første start efter en længere tidspause, er Dominic, og nu fører den an. Udvendig på vej frem, nummer 7, Butterfly Glory, op som anden hest, også godt med som tredje, nummer 2, Negro Amaro. Derefter nummer 3, Miss 20 i sporene. Miss Su prøver at forbedre sig efter en lidt miserabel start. Klint er i mellemheste under Manuel Martinez og ligger lige bagved Butterfly Glory. Men det er foran 11, Dominic. Det er udvendig 7, Butterfly Glory. Indvendig søger Negro Amaro, som Miss 20 er der. Udvendig på den er Klint også. Miss Su prøver som 6. hest. Længere ud kommer nummer 5, Royal Dane, også og gør klar til spurt nu. Butterfly Glory er gået frem midt i banen. Indvendig for Butterfly Glory, nummer 3, Miss 20. Udvendig nummer 10, Klint prøver at gå derop. Royal Dane kommer længst ud. Indvendig kommer Giant Fortune i de hvide dress. Indvendigt helt der ligger der fortsat nummer 11, Dominic, men den er slået med et par længder. Butterfly Glory før. Så kommer nummer 10, Klint på indersiden. Silje Størensen trænede. Klint går helt frem til Butterfly Glory, der dog holder til målstregen og gør det for Sandy Kjær med Rebecca Stålhandske i bøjlerne. Butterfly